Bolden lå i skuffe sammen mellem andet legetøj, og så sagde Toppen til bolden: Skal vi ikke være kærestefolk, siden vi dog ligger i skuffe sammen? Men bolden, der var syet af safian og bildte sig lige så meget ind som en fin frøken, ville ikke svare på sådan noget. Næste dag kom den lille dreng, der ejede legetøjet, og han malede Toppen over med rød og udstået messingsøm. Det så just så prægtigt ud, når Toppen snurrede rundt. Se på mig, sagde den til bolden. Hvad siger de nu? Skal vi så ikke være kærestefolk? De passer så godt sammen. De springer, jeg danser. Nu bliver vi to penge. Så tror de det, sagde bolden. De ved nok ikke, at min far og mor har været salvianstøfler, og at jeg har et hop i livet. Jamen, jeg er mahogni-træ, sagde Toppen. Og byboen har selv drejet mig, og han har sin egen drejebænk, og det var en stor fornøjelse. Ja, kan jeg stole på det, sagde bolden. Gider jeg aldrig for pist, om jeg lever, svarede Toppen. De taler meget godt for dem, sagde bolden, men jeg kan dog ikke. Jeg er så godt som halvt forlovet med en svane. Hver gang jeg går til vej, stikker den hovedet ud af redet og siger: Vældig, venlig, venlig. Og nu har jeg et ord sagt ja, og det er så godt som en halv forlovelse, men jeg lover dem, jeg vil aldrig klikke dem. Ja, det skal stort hjælpe, sagde Toppen, og så talte de ikke til hinanden. Næste dag blev bolden taget frem. Toppen så, hvor den for højt op i luften, ligesom en fugl, og man kunne til sidst slet ikke øjne den, hver gang den kom tilbage igen. Men den gjorde altid et højt spring, når den rørte jorden, og det kom enten af længsel, eller fordi den havde en krop i. Den 9. gang blev bolden borte, og den kom ikke mere igen. Drengen søgte, men borte var den. Jeg ved godt, hvor den er. Den er i svanereden og på svanen. Jo mere Toppen tænkte derpå, desto mere indtaget blev han i bolden. Just fordi han ikke kunne få hende. Derfor tog kærligheden til, at hun havde taget en anden, og det var det aparte ved det. Og Toppen dansede og snurrede, men altid tænkte på bolden, der i tanken blev kønnere og kønnere. Således gik det i mange år, og så var det en gammel kærlighed. Og Toppen var ikke ung mere, men så blev den en dag helt og holden forbi. Aldrig havde den set så dejlig ud. Den var nu en guldtop og sprang, så det snurrede efter. Jo, det var noget. Men med et sprang den for højt, og borte var den. Man søgte og søgte selv ned i kælderen. Den var dog ikke til at finde. Hvor var den? Den var sprunget i skarnfjedringen, hvor der lå alle slags kålstokke og fjerdsgarn og brus, der var faldet ned fra tagretten. Nu ligger jeg rigtig nok godt. Her kan forgyldningen gå af mig. Og hvad er det for nogle prakker, jeg kommer ud i den? Og så skævede den til en lang kålstok, der var pillet alt for nær. Og til en underlig rund ting, der så ud som en gammel æble. Det var intet æble. Det var en gammel bold, der i mange år havde ligget op i tagrammen, og som vandet havde suget ud. Gudskelov, der dog kommer nu en af ens, ligesom man kan tale med, sagde bolden, og betragtede den som Toppen. Jeg er egentlig af Safian, syd af jomfruhælder og har et prop i livet. Men det skulle ikke se på mig. Jeg var lige ved at holde krøller med en svane, men så fandt jeg i tagren, og det har jeg ligget i 5 år. Og sivet, det er en lang tid, kan du tro for en jomfru? Men Toppen sagde ikke noget. Han tænkte på sin gamle kæreste, og jo mere han hørte, desto klarere blev det ham, men det var hende. Der kom tjenestepigen og ville vende fjedringen. Hej, så der er Guldtoppen, sagde hun, og Toppen kom igen ind i stuen til stor agter ære, men bolden hørte han intet om, og Toppen snakkede aldrig mere om sin gamle kærlighed. Den går over, når kæresten har ligget 5 år i en vandrende og sivet. Ja, man kender hende aldrig igen, når man møder hende i skarpen.